Vores arbejdsopgaver, man kan jo inddele dem i nogle hovedopgaver, kan man sige. Sådan meget overordnet. Om vinteren, der står den på hovedrengøring, både af kirke og sognehus og oprydning i værkstedet og ringerloftet får også en tur om vinteren. Og maskinerne bliver gået efter og smurt, og man får tjekket op på, om der er noget, der skal bestilles, så når foråret kommer, man har det i orden. Det er også om vinteren, at man ajourfører inde på kontoret og siger, at der er nogle opgaver her. Der er måske en vareliste, der skal eftergås inde på Skovbo eller i den stil. Så det er også om vinteren, at det bliver gjort, og det er om vinteren, at man laver den helt store oprydning rundt omkring. Det er også om vinteren, jeg går i præstegården og beskærer sådan lidt mere voldsomt, end når vi bare laver en sommerbeskæring. Og kirkegården, den bliver også gået efter med hensyn til at få beskåret og få stammet op og gjort ved. Det er også vinterarbejde. Så kan man sige om foråret, jamen der er det jo altid sådan, at granet bliver taget af inden påske, og der bliver plantet stemmer på de gravsteder, hvor der er bestilt stemmer. Der bliver lavet nye anlæg, plantning. Nu er vi færdige med at udskifte alle buskumhækkene. Men ellers så var det jo absolut også et forårsarbejde. Men nu der går man så planterne igennem her på kirkegården og får udskiftet de planter, der skal. Og det kan være, at man lige får lyst til at lave et nyt anlæg, hvor der så skal nogle planter til også. Og så er det rigtig vigtigt om foråret at være godt med udkrudtet helt fra start af. Det giver en lidt mere rolig sommer. Sommeren, jamen bliver der plantet isbegonier inden 5. juni til dem, der har bestilt det. Der bliver klippet hæk. Hækklipningen strækker sig over en længere periode, fordi der er jo også mange andre opgaver, der skal klares. Der er en masse renhold om sommeren. Der bliver malet og kalket. Det får vi Niels til. Men ellers så bliver der malet. Der skal slås græs. Der skal nøses roser. Og der skal vandes. Og det er nok sådan hovedingredienserne om sommeren. Om efteråret, jamen der kan det være, at vi skal have sat nogle flere forårsløg. Vi starter altid græn ud i uge 43 og forventer at være færdige i første søndag i advent. Og der gør vi meget en dyd ud af, at alle gravsteder skal helst være forskellige. Vi laver ikke på slisker, vi laver det på stedet, men vi ligger ikke ret lang tid på knæ. Vi tager og skifter arbejdsopgave hele tiden med at klippe ned og lægge græn og klippe græn og hente græn, og så vi får aldrig lang tid på knæ. Og så er det jo også om efteråret, at vi bruger vores store løvsuger og får suget blade og ja. Så det er jo egentlig sådan i grove træk, hvad vi gør ind over året. I februar 2023, der fik vi automatisk ringning her i Rugholt. Det troede vi jo nærmest aldrig skulle ske. Men det gjorde vi, og det var jo også for at fremtidssikre dels arbejdspladsen og også
i det hele taget få fremtidssikret sådan, så det var nutidigt. Det gør jo, at vi ikke mere drøner op i tårnet klokken 8 og klokken 16 hver dag fra mandag til lørdag. Og om søndagen, jamen der var vi jo i tårnet 3 gange inden en gudstjeneste for at ringe først en time før, så en halv time før, og så 5 minutter før. Det kører på automatik nu, og vi kunne så ikke få automatiseret den store klokke, som vi normalt ringer med. Så det blev mellemklokken, den store klokke var for gammel, så det ville vi havde en klokkekonsulent ude, og det var hans anbefaling, at det skulle være mellemklokken. Så den ringer nu op, kimningen foregår også per automatik, og vi kan indstille det både på computeren og vi kan starte den manuelt på vores fjernbetjening, og vi kan starte den inde i våbenhuset på den lille skærm. Så det er, og jeg vil jo lyve, hvis ikke jeg sagde, at jeg selvfølgelig nyder ikke at skal herned hver lørdag. Vi tjekker stadigvæk tårnuret, det går vi stadigvæk op en gang om ugen og trækker op. Så vi kommer stadigvæk derop. Vi har gudstjenester, så at sige, hver søndag, enten kl. 9 eller kl. 10:30. Så har vi nogle faste traditioner hernede omkring gudstjenester. Vi har alle helgens, som altid er kl. 19. Og vi har skærtorsdagsspisning, som også er en aftensgudstjeneste. Men ellers så er det fast hver søndag. Der kan være nogle enkelte søndage, hvor man henviser til andre kirker på grund af mangel på personale. Men ellers så er det hver søndag. Og der står vi jo i vores sort og hvide tøj, som er neutralt tøj, og som er en form for arbejdsuniform, når man står og tager imod. Jeg kan godt lide gudstjenesterne. Jeg kan huske, da jeg startede hernede, at der tænkte jeg, gudstjenester er jo hver søndag og sidde der, men jeg ville sådan ønske, at folk fik øjnene op for, hvor dejligt det egentlig er, og hvor meget ro det kan give at sidde i kirken en time og have helle fra telefoner og iPads og hvad der ellers kimer om ørerne på os, så er det en rigtig dejlig ting. Ja, når vi har urnenedsættelser, jamen så står jeg også i mit sort-hvide tøj, fordi jeg synes, det fortæller de pårørende, at man omgås med respekt for den afdøde. Vi elsker at pynte kirken. Vi finder altid en anledning til at stoppe blomster ind i kirken og tænde lidt lys. Der står altid dekorationer ude i våbenhuset. Man kan sige, at våbenhuset er jo det rum, som byder velkommen. Det er det første folk ser, når de går ind, og hvis man bliver budt godt velkommen, og man føler, at det her det er et dejligt sted, jamen så får man også en god oplevelse. Vi har i oktober måned, så kører vi ud til Asger og Inga og vælger nogle juletræer ind til kirken, hvor vi i øvrigt også har levende lys på. Og julen, det er altid en fantastisk tid, både med gudstjenester og med pyntning og græn og vores hjerte og krammerhus, som vi laver nede hos Niels og Lene. Når vi er færdige med alt andet græn, så står vi dernede, og Niels sørger for, at vi får lidt godt til ganen. Så bruger vi en dag dernede og laver nogle hyggelige ting. Så det er, ja, det er fantastisk. Og levende lys og blomster, det kan bare et eller andet. Det holder vi af.